Phoenix Tag leverer og monterer solceller til alle tagtyper. Med vores unikke og patentanmeldte fastgørelsessystem, Phoenix Waterproofing, kan vi som de eneste på markedet tilbyde at montere solcellerne på tagpap uden perforering af tagmembranen. Leo Elling Rasmussen fra Phoenix Tag forklarer. Når vi ikke laver gennembrydning med membranen, jamen, så har vi jo også en fastholdelse af den garanti, som tagdækningen har stillet. Vi har flere andre kvaliteter i det. Ingen gennembrydning, så er der selvfølgelig også reduceret vedligehold på bygningen. Den tekniske levetid bliver sådan set ikke reduceret. Ved at vi klæber på, så har vi også valgt, at vi lægger panelerne parallelt med tagfladen. Og det giver den fordel, at vi ikke har nogen vindlast, ikke nogen snelast. Altså i det hele taget laster på bygningen, som atter igen kan reducere den tekniske værdi. Kattegat-centret i Grenaa har netop benyttet sig af Phoenix Tags løsning. Vi valgte at få solceller på taget her på Kattegat-centret af 2 årsager. Den ene årsag er, at vi gerne vil gøre noget godt for miljøet, hvilke solceller i stor grad bidrager til. Og den anden årsag er, at det selvfølgelig også har en økonomisk gevinst for Kattegat-centret og solcellerne først til alle af. Grunden til, at vi valgte Phoenix Tags løsning, var, at de var billigst i udbudsrunden, men de stillede også op med en løsning, hvor de ikke gennembryder tagfladen, som vi fandt meget interessant. 720 solpaneler dækker nu en stor del af Kattegat-centrets tag. Med 202.000 kWh årligt bidrager de til lavere energiomkostninger og en lavere CO2-belastning af miljøet.